fodbold. Det kan være alt muligt. Okay? Så 10 sange i alt. Ja. Vi tager os lige en pause i midten og sådan noget. Så... Ja. Okay. Alt godt. Det er fuld fokus nu, Rikke. Det er fuld fokus nu. Er I klar? Jeg tager det her seriøst. Ja. Det kan jeg høre, du også gør. Okay, jeg vil prøve. Vi kører. Jeg hjælpe dig så godt, jeg kan. Godt. Husk at snakke med hinanden, og lad være med at overtænke det. Det er altid mit bedste råd. Hvad er fodboldreferencen, når jeg spiller den her? Superliga. Altså, jeg vil jo sige bare FIFA. Er det undskyld. Er det Nephew? Ja, det er Nephew. Det er Superliga. Det er godt, du er her, Rikke. Rikke, du er skarp. Ej, det er stærkt. Ja, rolig. Det var første. Ikke være så ydmyg. Det var 3 point lige der, for det er nemlig Superliga med Nephew, og selvfølgelig er referencen også Superliga. Ja. Hvad er fodboldreferencen, når jeg spiller den her? Kvindefodbold, jeg ved det ikke. Rikke? Er det jeres bud? Det tror jeg. Jeg føler lidt, du har den. Måske. Er det rigtigt? Jeg skal have videre, om det er jeres bud. Ja, det er vores bud. Er det ikke det? Ja, tak. Men jeg skal først... Man skal ikke overtænke det, siger hun. Cause girls is players too. Hvad hedder sangen, og hvem har lavet den? Så kan I lige få 3 point i stedet for kun 1. Rikke? Og det er ikke Nicki Minaj, vel? Nej. Er det? Nej. Nej. Det er overhovedet ikke Vicky. Nej, det er ikke. Nej, undskyld. Hvem er det? Det ved jeg simpelthen ikke. Hvad hedder vi? Cardi B? Heller ikke. Jeg tror sgu ikke, I kommer frem til det for værligt. Men har I et bud på titlen? Titlen, Girls, Catch Another Flight? Er det Guys, Players? den hedder Players. Nej! Nej, hvor fedt. Det er 2 point, det er 2 point. Ja, tak. Ej, det var vigtigt, det der. Flot. Okay. Den her fodboldreferencen. Det er så sjovt. Det er rigtig sjovt. Jeg siger... altså, jeg tager slet ikke... Jeg vil sige ben. Ja, ben. Men det er også nemt. Den er da overhovedet ikke nem. Hvad mener I? Benskinner. Det er bare ben. Det er sjovt. Producer sagde også noget med skenbinder, så var jeg sådan, Skenbinder? Ja, jeg ved. Rikke, hvem har lavet den, og hvad hedder den? Det er Tessa. Ja. Den hedder Ben. Og det gør den nemlig 3 point. Stærkt, Rikke. Stærkt. Okay, fodboldreferencen. Skenbinder, det hedder sgu da Ben. Det er søndag. Det går Oh nok. my god. Alt er godt. Okay, Hold kæft. fodboldreferencen. Ikke så hård mod dig selv. Kom så. Kender du den, Rikke? Hvis Rikke hører meget med 3, så kender hun den. Fordi vi har godt nok spillet den Jeg meget. hører virkelig meget på 3. Ej, jeg har den. Hvad har du den, Rikke? Det er en fodboldspiller. Argentina. En af verdens bedste, er der nogen, der vil sige. Jeg tror, det er Messi. Ja. Ja, Messi. Ja. Den synes jeg også selv var lidt klog. Har du selv fundet den? Jeg har selv fundet på Det den. er altså stærkt. Hvad hedder sangen, og hvem har lavet den? Den hedder Messi. Ja, det er 2 point lige der. Og så har jeg lige... Undskyld mig, kigger du ned i din telefon lige nu? Ja, det gør jeg, men Det må du da. ikke for at tjekke. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad hun hedder. Jeg kan ikke huske, hvad hun hedder. Lola. Noget med L. Ja, Lola et eller andet. Lola Game, eller jeg kan ikke huske det. Det er i hvert fald 2 nok. Lola et eller andet. Det kunne være et sygt navn. Hun hedder Lola Det Young. kunne være Lola. Lola Jørgens. Tæt på, men den får jeg så ikke point for. Okay, hvad med den her fodboldreferencen? Kan du ikke grine af mig? Vi er på hold sammen. Nej, undskyld. Ja, det er rigtigt. Sorry. Hey.
siger FC København. Er det det, vi siger? Ja. Det er rigtigt. Good dancing. Det er altså en varm sang, det her. Det er en varm sang, den er rigtig god. Hvad hedder den, hvem har lavet den? Rikke? Ja. Jeg tænker. Ice Kid? Ja. Det er Ice Kid, ja. Det ved jeg, men jeg kan simpelthen Gulddansen? ikke huske, hvad den hedder. Ja, men altså, det er 3 point lige Ja. der. Guys, har lavet 13 point, så vidt jeg kan tælle. Jeg har svaret gulddansen. Ja. Nå. Jeg har fået point for Nå, den. perfekt. Jeg er helt med. Vi er helt forvirret i dag også, så. Guys, 13 point. Skenvinder. Vi trækker vejret. Hør en sang. Så fortsætter vi Hvor det er det her. sjovt, at jeg sagde det. Kæft, mand. lige nu, ikke, Rikke? Ja, og det vidste jeg slet ikke. Så gør du lige umage, ikke? Nå, okay, prøv at høre. Hvis der nu er nogen, der lige har talt for deres radio, så skal I bare lige vide, der kommer nogle sange nu. Det er fodboldreferencen, der skal gættes først og fremmest, og så er der bonuspoint bagefter, hvis det er, man gætter rigtigt. Yes. Okay, hvad er fodboldreferencen, når jeg spiller den her?
Når det er eftermiddag, og jeg hygger mig, slår jeg et smut ind til byen. Stadion. Jeg kigger ind